What's in the box? This is the bad place. No, I am your father. Velkommen til Spoiler Alarm, din podcast om aktuelle film, hvor vi taler frit om film og er ikke bange for at afsløre slutningen. I studiet har jeg produktionsleder og tolkenørd Mie. Mig god vennen. Og filmklipper Natasha. Goddag du. Og mig, Jost, med de alt for mange streamingtjenester, og jeg har lige fået en mere, og alt for mange Blu-ray og DVD-film, som jeg ikke har fået set endnu. I dag skal vi snakke om War of Rohirrim, som havde premiere 12. december 2024. Men inden vi går i gang, så skal vi lige have at vide, hvad har vi fået set siden sidst. Mie, take it away. Jeg har anbefalet den før, What We Do in the Shadows, og den havde simpelthen seriefinale i går. Det var heldigvis en positiv oplevelse, fordi man kan jo nogle gange godt blive brændt lidt af de der seriefinaler, men den landede altså godt, så jeg kan kun igen sige, at man skal se What We Do in the Shadows, fordi det er altså noget af det bedste, der har været på tv de sidste 6 år. Den er på min to-watch list. Det var godt, men hvis din liste er ligesom min, så betyder det ikke, at man altid får set det, der kommer på den liste. I know. Natasha. Ja, jamen det seneste, jeg har set, det er den nye, kan man sige, comedy-serie A Man on the Inside, som er lavet af Michael Schur, som også har lavet The Good Place. Og i hovedrollen, der har vi også Ted Danson, som også spiller med i The Good Place. Sød, lille, finurlig serie, som jeg var glad for at se i hvert fald. Så den vil jeg også bare anbefale. Jeg så et interview med Michael Schur og Ted Danson, hvor intervieweren kaldte Man on the Inside a call your momedy. Altså, call your mom comedy. Ja. Og det synes jeg bare var så godt, så det gjorde også, at jeg så den. Synes, at det var sgu meget sødt. Den er også på min liste, for jeg var rigtig glad for The Good Place, så den skal jeg i hvert fald have set. Jeg er i gang med den nye Star Wars-serie, Skeleton Crew, og det er en genfortælling af Skatteøen. Det er en børneserie, men den er meget hyggelig. Den starter lidt sjovt ud med, at man ser godt noget Star Wars-ish ting, og så lige pludselig, så skifter den over til et parcelhuskvarter i fremtiden, som overhovedet ikke er Star Wars. Det er virkelig mærkeligt, men det giver mening, når man lige har set noget andet. Men den skal jeg have set noget mere. Der er lige kommet et afsnit her i aften, og den tænker jeg vil prøve at se, når vi engang er færdige med at snakke. Du bliver ved med at give de der Star Wars-serier en chance, Jost, men du plejer ikke at være så begejstret bagefter, du har set dem. Jamen, det er, når man engang har set noget, der var godt, så håber man jo lidt på, at der kommer noget godt igen. Ja. Så jeg var jo glad for Mandalorian. Men ikke Andor. Ikke Andor, nej. Men skal jeg se sæson 2, når den kommer? Ja, det skal jeg, fordi det bliver jeg med. Altså, at det er noget nyt, man gør i Star Wars-universet, sådan at tage en eksisterende historie og adaptere den, fordi det tror jeg ikke, jeg har hørt, at Star Wars har gjort før overhovedet. Nej, jeg tror heller ikke, altså det er jo heller ikke en en-til-en genfortælling, men den har bare sådan rigtig mange, i hvert fald de afsnit, jeg har set indtil nu, elementer fra Skatten. Altså helten hedder Silvio, Captain Silver, og de vil meget gerne også finde den her legendariske sted, der nu, hvor der er en kæmpe skat. Så ja. Ja, okay. Var det en alarm? Det var spoiler-alarmen. Fra nu af lytter du med på eget ansvar. All Middle Earth knows the tale of the War of the Ring. But 200 years before that, Riders of the Mark! Brothers of Rohan! there was an older tale. Arise! We come with an offer to strengthen Rohan. Hera, daughter of Helm, I, Wolf, seek your hand in marriage. Our fathers speak as if I were not even in the room. I do not want to marry you. The boy I knew would never wish for war. The boy you knew is gone. Fire! There's so many of them. I pledge to fight for my king. You know nothing of war. I'm the fastest rider you have. People need hope, Hera. Det var traileren, vi lige fik hørt.
Men inden vi går i gang med at snakke om filmen, så synes jeg lige, vi skal have helt styr på, hvad der egentlig sker i filmen, så vi er med alle sammen. 200 år før Bilbo Baggins finder The One Ring i Hobbiten, følger vi prinsessen Hedda af Rohan, der er blevet indkaldt til et landsråd af Freka, Lord af Dunland, som foreslår et ægteskab mellem kong Helms datter Hera og hans egen søn Wulf, og da kong Helm afslår dette, ender de i en slåskamp, hvor Helm med et enkelt slag slår Freka ihjel. Wulf truer kongen på livet og bliver herefter landsforvist. Rohan kastes ud i en krig mellem de loyale af kongen Helm Hammerhand og den landsforviste Wulf, der ønsker hævn over sin fars død. Hammerhand og hans folk må søge beskyttelse i fæstningen Hornburg, som belejres af Wulf og hans hær gennem en bitter vinter. Hammerhand bliver dødeligt såret, men nærmest genopstår som en kriger med overnaturlige kræfter. Men selv med disse kræfter må han bukke under mod Wulfs hær. Det lykkes dog Hera at udmanøvrere Wulf, og i en duel vinder Hera over Wulf, og Hornburg bliver fremover kendt som Helm's Deep. Det var i korte træk handling. Der sker selvfølgelig mere, men nu skal vi lige have nogle cool facts om filmen. Mie, det plejer du at være rigtig god til. Hvad har du til os? Jamen, jeg har nok ekstra meget den her gang, ja, fordi som I også fik sagt, så er jeg Tolkien-nørd på højeste plan. Lige nu skal jeg nok gøre det kort. War of the Rohirrim har jo, sådan hvad kan man kalde det, fortitlen, Lord of the Rings, så det er i samme univers som den originale Ringenes Herre-trilogi og Hobbit-filmene og Rings of Power-serien her. Så vi er altså ved at udvide det, man kan kalde Lord of the Rings Cinematic Universe. Der er også nogle af de samme kreative folk. Philippa Boyens, som var en af hovedforfatterne på både Ringenes Herre-trilogien og Hobbit-filmene, er igen med som producer og har en story credit. Til dem, der ikke ved, hvad det betyder, det vil sige, at hun har været med til at udvikle historien, men så er der nogle andre, der har skrevet manuskriptet. Peter Jackson og hans kone, Fran Walsh, som også var en af hovedforfatterne på de 2 trilogier, er også med som sådan executive producer, men de har ikke haft en sådan kreativ rolle. Så de egentlige kreative kræfter bag filmen her er anime-instruktør Kenji Kamiyama og hans producer-makker John Chow. Og det er jo en animationsfilm, og derfor har vi jo ikke skuespillere på skærmen, men vi har en række stemmeskuespillere. Her har vi i hovedcastet Gaia Wise som Hera, Brian Cox som Helm og Luke Pasqualiano som Wulf, og et par enkelte gengangere fra tidligere film. Miranda Otto lægger stemmen til Eowyn, som er filmens voice-over, filmens fortæller. Og så har vi lige 2 cameos fra Billy Boyd og Dominic Monaghan, som spillede nogle af vores yndlings-hobitter, nemlig Merry og Pippin i den originale trilogi. Her er de så med som de her 2 orker, som er ude og samle ringe ind til Sauron, hvor vi også lige får et par name drops til det større univers der. Filmen er jo som nævnt en anime-film, og det er jo en subgenre af film, som jeg i hvert fald ser som ret niche og ikke kender så meget til. Men Natasha, du ved lidt mere end mig, så kan du ikke bare lige give os sådan helt basics. Hvad snakker vi, når vi snakker anime? Jo, ganske kort og uden at være den sådan helt store ekspert, så kan jeg fortælle, at anime det er japansk, så det stammer oprindeligt fra Japan. Og vi bruger her i Vesten særligt ordet anime for, kan man sige, animationsfilm, som kommer fra Japan, og som har en bestemt, kan man sige, form for udtryk og tegnestil. Men i Japan, der bruger man altså ordet anime for alt form for animation, der er lavet. Og vi skal helt tilbage til lige før 1920'erne, hvor at vi begynder at se noget af de første tegn på anime i Japan. Men den stil, som vi ligesom kender anime for i dag, den begynder særligt at tage form i 60'erne. Det er jo i starten noget, som de dyrker, kan man sige, i Japan og Asien. Men særligt, kan man sige, i 90'erne, der begynder vi at se flere og flere store animefilm, som også kommer hele vejen til Vesten. Blandt andet er en af de første sådan rigtig store film, og der er sikkert nogle anime-nørder derude, der kan sige, at der kom nogen før det, men som kun sådan semi-anime-nørd, så kan jeg sige, at en af de første film, der kommer, som bliver meget kendt i Vesten, det er for det første i 1988, hvor filmen Min nabo Totoro, som mange sikkert vil genkende. Og senere i 95, der får vi også Ghost in the Shell. Men den film, der for alvor ligesom satte anime på det vestlige verdenskort, det var Spirited Away, på dansk Chihiro og Heksene, som kommer i 2002. Og den bliver faktisk den første udlandske animationsfilm, der nogensinde vinder Oscaren for
Best Animated Feature. Hvad er vores forventninger til den her film? Til endnu en Ringenes Herre film? Altså, jeg glæder mig selvfølgelig utrolig meget til den her film, fordi alt, der dykker ned i det her univers, altså det skal jeg se, og det skal jeg opleve, og heldigvis har de fleste ting jo været gode, men jeg prøvede at vide så lidt om filmen egentlig til, fordi det kan jeg bare generelt godt lide, men jeg vil også helst ikke blive farvet af andres kommentarer. Så var der også den ukendte del af det, som netop var altså den anime-siden af den her film, fordi jeg jo så ikke rigtig kender den genre og de virkemidler og kneb, som anime bruger. Så der tror jeg også bare, at jeg var klar over, at den her film ville tage nogle andre greb, end jeg nødvendigvis var vant til. Så det tilføjede jo bare til spændingen, men også gjorde, at jeg forsøgte at forvente endnu mindre. Jamen Natasha, hvad forventede du? Jeg glædede mig også rigtig meget til at se den her film. Jeg glædede mig en lille bitte smule mindre, efter jeg så traileren. Jeg var ikke sådan helt overbevist efter den, men vi ser generelt også meget animationsfilm hjemme hos os, så det var bestemt ikke uvant for os at skulle se en animefilm. Så jeg glædede mig også meget til at se, hvad det kunne gøre ved universet. Jamen jeg var også spændt, for jeg er jo glad for den originale trilogi. Jeg synes Hobbiten var okay. Jeg tror, jeg kan lide den mere end de fleste. Men jeg er ikke glad for Magtringene. Så det var også lidt med en vis forventning om, hvad vi nu skulle se. At der så står Peter Jackson henover. Det lover jo lidt godt, selvom det er jo lidt som Tim Burton's Nightmare Before Christmas, at det ikke er ham, der har lavet så meget af den. Men det vidnede bare lidt om, at vi er tilbage i den gamle stil med de 2 trilogier. Der har skaberne af den her film jo godt vidst, hvad de lavede, ikke, når de har på plakaterne netop skrevet Peter Jackson presents a film by Kenji Kamiyama. Altså, så hans navn er blevet slået stort op. Altså, måske også lidt for at signalere, det er trilogiernes land, vi er tilbage ved. Om det også lidt er for at sige, det er ikke os, der har lavet Rings of Power. Det skal jeg ikke kunne udtale mig om, men altså, det er da klart, at man har sat Peter Jacksons navn på, for netop at få alle fans af de 2 trilogier til at glæde sig til den her film. Men kan det ikke også have noget at gøre med, at man som amerikansk producent tænker, hvis vi sætter et japansk navn på en plakat, så tænker alle amerikanerne, det er japansk, det skal jeg ikke se. Men hvis der står et kendt, og nu er han ikke amerikaner, men et engelskklingende navn på en filmplakat, så lokker man flere ind for at se en film. Omvendt vil jeg sige, at når der nu er tale om, at det er en anime, så der er også et eller andet fedt ved, at det så er en japansk instruktør, der har lavet det. Altså, hvis man er anime-fan, så siger det også noget om autenticiteten, så at sige. Ja. Der kan jo også hurtigt være diskussion om, hvis man bruger anime-stilen, men det ikke er lavet i Japan, er det så anime? Lidt ligesom, er det champagne, hvis det ikke kommer fra champagne, ikke? Eller sådan. Ja. Ja. Man kan vel også godt sige, at nu sagde du jo netop, at anime faktisk bare betyder animeret i Japan, men det har vel efterhånden netop udviklet sig til sådan en generel genre. Ja, jeg kender også en del, som ikke nødvendigvis vil sige, at de ser mange animationsfilm. De vil sige, at de ser meget anime. Ja. Ikke? Så på den måde har det jo fået sin egen following, og i nogle miljøer har det også fået sådan lidt den her sådan lidt cool, edgy ting. Når du er sådan en, der ser anime, så er du lidt cool. Altså, jeg ser tegnefilm. Jamen præcis, det runger bare ikke den samme ligesom hipster-coolness, vel? Hey, så er der tegnefilm. Altså, prøv lige at lave et program, der hedder, så er der anime. Det lyder da ikke særlig fedt. Så er der tegnefilm. Det er det, man ser fredag aften. Bum. Ja, skide godt. Du ringer bare til Jakob Stegelmann. Ja, men han vil være enig med mig. Så, Vores forventninger er jo også formet af det forhold, vi har til Tolkien og til Ringenes Herre. Men hvordan er vores forhold til Tolkien og til Ringenes Herre, som ligesom er grundfortællingen i filmen her? Ja, jamen altså, jeg er god gammeldags Tolkien-nørd på næsten alle måder. Jeg læste Hobbiten første gang som 11-årig og brugte de næste 10 år på stort set ikke andet end Ringenes Herre-fandom og det univers. Diverse blå bøger fra skoler, der stod, hvad vil Mia tage med på en øde ø? Ringenes Herre, Ringenes Herre, Ringenes Herre. Der var ikke nogen, der var i tvivl om,
hvad jeg var interesseret i. Første gang jeg var i London og stod i en engelsk bogbutik, hvor der lige pludselig var et meget større udvalg. Jeg havde 25 bøger med hjem, 22 af dem var Tolkien-relateret. Ikke? Altså det var da jeg var 16. Altså det har vitterligt formet en stor del af mit liv. Det her univers er så ekstremt stort, fordi det er lavet på den måde, det er lavet, hvor Tolkien, hans hovedbeskæftigelse var ikke forfatter, det var lingvistikprofessor, og hele det her univers er sådan, den korte historie er lidt, at det her univers er skabt, for at han havde en eller anden grund til at udvikle hans forskellige sprog, og sådan noget, ikke? Altså, så det er lige før, at elversproget kom før resten af universet. Så bare det, jeg har berørt, og det, jeg kan komme med her, det er måske, ja, det er en brøkdel af, hvad der eksisterer. Ja, hvis man virkelig skal dedikere sit liv til den her fandom, så er det næsten en fuldtids beskæftigelse. Ja, så skal man skrive en Ph.D. Ja, lige præcis. Og det er der også rigtig mange, der har gjort, så derfor er der også endnu mere materiale at læse om det. Så kort sagt, jeg er meget stor Tolkien-fan. Du er også dedikeret. Jeg ved, du har nogle tatoveringer, som også er Tolkien-inspireret. Det har jeg. Jeg får sikkert flere. Jeg har et citat fra Silmarillion om en af mine yndlingskarakterer, hende der styrer solen. Og så har jeg Tolkiens tegning af Smaug, dragen fra Hobbiten, på min fod. Det er så sejt. Hvad med dig, Natasha? Hvad er dit forhold til universet? Ja, men jeg kom første gang i berøring med Tolkien, da min bonusfar kom hjem med en Hobbiten lydbogs-CD. Og der har jeg nok været 7-8 år deromkring. Den hørte jeg simpelthen bare på repeat hele tiden. Og det jeg husker allermest ved det er, at hver gang det skiftede kapitel, så kom Smaugs sådan dragebrøl, sådan, hver gang. Og det var bare... det igen. Ja. Og så senere så kom filmen jo, og jeg var simpelthen så sur, fordi at jeg måtte ikke komme ind og se etteren, fordi min mor mente ikke, jeg var gammel nok. Og så blev jeg bare ved med at plage, og så, da den så endelig kom på VHS, der fik jeg så lov til at se den. Og så min mor den sammen med mig. Og hun sad selvfølgelig og ventede på lige præcis det øjeblik, hvor at Bilbo han får meget uhyggelige øjne og rækker hurtigt armen ud mod Frodo, hvor han prøver at tage den sådan mod ham. Og lige i det øjeblik, der forskrækker min mor mig selvfølgelig også. Altså hun tager ligesom lige fat i mig der, og jeg røg simpelthen bare op i loftet. Altså det var sådan en 4D experience, jeg havde der. Hjemme i stuen, det er rimelig sejt. Men det skræmte mig ikke væk, fordi at hvis der er noget, jeg har set endnu mere end filmene, så er det behind the scenes materialet. Det tror jeg ikke er forkert at sige, at det er det, der har lagt grundstenene for, at jeg arbejder med film i dag. Det er det bedste ekstra materiale, der nogensinde er lavet til en film. På nær disk 5. Den er faktisk virkelig dårlig. Altså, nej. Men så kom disk 6, så man kan godt skippe disk 5, for det er mere eller mindre bare en gentagelse af, hvad der blev sagt på de 4 andre. Så. Jeg er simpelthen nødt til at finde min DVD-afspiller frem og se, hvad det er, der er på disk 5. Du behøver ikke se disk 5. Væk med den. Der findes kun 5 ekstra materialdisk. Det har bestemt også været en katalysator for mig, ligesom dig, Natasha. Jeg blev så grebet af det der ekstra materiale, og helt sikkert der, jeg første gang tænkte, okay, det ser fedt ud. Det vil jeg også lave. Så det og Moulin Rouge, det er det, som gjorde, at jeg besluttede mig for, yes, det skal jeg lave. Ja. Jeg vil så til gengæld sige, i forhold til Ringenes Herre-universet og Tolkien, så er jeg altså en af dem, som aldrig kom igennem bog 1. Jeg tror, jeg har 20 sider tilbage i bog 1, som jeg ikke har fået læst. Som Tolkien-nørd, så også bare lige for at sige, det forstår jeg udmærket godt, fordi jeg skal også være i et bestemt humør, før at jeg kommer igennem den første halvdel af Fellowship of the Ring, fordi han var en naturelsker, så han kan også godt lide at ligesom lige bruge i hvert fald mere end et par sider på at beskrive det landskab, vi går igennem. Og det kan nogle gange godt lige blive lidt langhåret. Jeg kan så anbefale de lydbøger, der er indtalt af Andy Serkis, som jo spiller Gollum i den originale trilogi. Og altså, bare fra Gollum ved vi jo, at han er en fantastisk stemmeskuespiller, at han kan noget med stemmer. Det bruger han altså også virkelig i den her lydbog. Det kan jeg kun anbefale. Ja, det er mega fedt, at du nævnte dem, fordi det har jeg faktisk haft som mål, og så har jeg glemt det. Men nu har jeg fået det som mål igen. Som du kan glemme igen. Ja, men hvad med dig, Jost? Jamen, jeg er blevet introduceret til Tolkien, da jeg mere eller mindre så
den første film. Det er ikke helt rigtigt, for jeg ved, min mor og min storebror, de læste Hobbiten og Ringenes Herre, så jeg har som barn godt kendt til bøgerne, og sådan, men jeg har ikke selv læst dem. Jeg læste Hobbiten og blev færdig med den natten, før jeg skulle ind og se Ringenes Herre 1. Og der vil jeg sige, at Fellowship of the Ring er måske den første, måske den eneste film, hvor jeg spontant fik lyst til at klappe efter filmen. Og jeg klapper aldrig efter en film, fordi der er ikke nogen til at høre det her klap. Men jeg havde bare lyst til at klappe. Jeg var så blæst over af den første film, så det var helt vildt. Så den har også en rigtig stor betydning for mig i min filminteresse. Det jeg så gjorde derefter, det var, at jeg så tænkte, nu vil jeg læse bogen. Så jeg brugte 9 måneder på at læse den første bog. Jeg blev færdig med den, og kæft, det tog lang tid. Men så brugte jeg 3 uger på at læse bog 2 og 3. Så jeg bare havde læst dem, inden film 2 kom ud. Så de er væsentligt hurtigere at læse end bog 1. Så det kan du kan skippe bog 1, og så gå i gang med 2 og 3. Så, det ved jeg godt, det kan man ikke. Men hvis man har problemer med at få læst bog 1 færdig, så kan jeg i hvert fald sige, at det går væsentligt hurtigere at læse de 2 andre. Så skal man bare høre den på lydbog. Så tager det kun 16 timer. Kun 16 timer. Men derudover har jeg ikke, jeg har heller ikke sat mig ind i resten af Tolkiens univers, så jeg ved heller ikke sådan vanvittigt meget. Jeg synes, det er spændende, jeg kan godt lide det jeg har set, og jeg kunne godt tænke mig, at Magtringene var bedre, end den er, fordi jeg synes, det er spændende, men den har de altså bare valgt at lave så ringe, som de nu har. Så ringe. Jeg lavede også det der med at læse bog, inden jeg tog ind og se en film, fordi aftenen inden, at jeg så tog ind og se Two Towers, der havde jeg lige læst bogen Two Towers. Igen, færdig. Og 12-årige Mie, som ikke sådan måske lige havde forstået, at man kan altså ikke bare lave en film 1 til 1. Jeg var simpelthen så sur, da jeg gik ud af biografen. Jeg var stiktosset. Ej, de har ændret det, og de har ændret det, og så videre. Natasha, nu spoiler vi lige, for du har så ikke læst bog 2 og 3. Nej. De er jo væsentligt anderledes end filmen. De består af jo en bog hver. Og så vil jeg ikke sige mere, så kan du læse bøgerne selv nu. Nu har jeg spoilet nok. Altså, I har jo ikke haft muligheden så for at få den der sådan helt rene, jeg ved ikke, hvad jeg går ind til oplevelse med 2'erne og 3'erne af Ringenes Herre så. Nej. Der har I så haft et bagkatalog. Ja. Jamen, det kan jo også noget, men det er bare, jeg er begyndt at have sådan noget med, at nogle gange, så hvis jeg skal se et eller andet, hvor der er noget bagved, så vil jeg faktisk nogle gange hellere se filmen først, for at få den der sådan helt, nu ser jeg bare filmen for, hvad den er. Der er mig og I også, tror jeg, stik modsat. Ja, der vil jeg som regel hellere læse bøgerne først, selvom man som regel altid synes, bogen er bedre end filmen. Mest fordi, at man kan danne sine egne billeder, i stedet for at man er tvunget af at have set, hvem der nu spiller diverse ting. Og så er det det, man forestiller sig, når man læser filmen. læser filmen, så. Altså, jeg kan godt forstå, at du synes, det er hårdt at se film, jo også, hvis du læser dem. Jeg læser undertekster. Det er tydeligt at høre, at Tolkien har en stor betydning for os alle tre, eller i hvert fald for Ringenes Herre-universet har en stor betydning for os. Men skal vi ikke få snakket om den her film, vi har set? Jeg har jo nævnt plottet lidt i resuméet. Der er selvfølgelig mere til det end bare det. Mie, hvad har du at sige om plottet? Jeg tror, jeg har sådan 2 disclaimer, som farver alle mine meninger om den her film. Egentlig så har jeg været fortaler længe for, at man netop sådan laver sådan en standalone film som den her, eller standalone historier. Også fordi jeg er heller ikke super glad for Rings of Power. Ikke nødvendigvis på grund af den måde, de fortolker Tolkiens historier, men bare sådan rent fortællemæssigt, og hvordan de bygger den serie op. Så egentlig er jeg fortaler for den her type af film, men jeg kan heller ikke lade være med at blive lidt farvet af, at det virker som en meget lille historie, fordi vi er vant til sådan filmtrilogier. Også bare det, at det så foregår i det her univers, så kan jeg ikke lade være med at tilgive rigtig meget. Så snart det her univers, der er på skærmen, så er jeg bare glad. Men når det så er sagt, så synes jeg stadigvæk, at den her film er lidt for lille, eller den her historie er lidt for lille. Jeg ved ikke, om jeg gik ud af biografen, og sådan syntes, at jeg havde fået, eller at jeg sådan var blevet mæt af plot og karakter. Der var jeres sådan oplevelse af størrelsen af plottet og karaktererne. Ja, nu siger du, at du synes, det var en lidt lille film, og det er plotmæssigt, og det kan jeg godt sådan set give dig ret i, men det har jeg sådan set ikke.
store imod. Det synes jeg er fint, at man godt kan tage en lille bid af en større historie og fokusere på det. At jeg så ikke er specielt glad for plottet i filmen, det er så en anden sag. Ja, jeg var sådan lidt, da jeg havde set filmen. Jeg manglede noget, og det var ikke fordi, det var en lille historie, men jeg manglede noget originalitet. Jeg manglede en historie, vi ikke havde set før. Størrelsesmæssigt tror jeg, at jeg synes, at det var mega fedt, at man var fokuseret ind på et område, for eksempel Rohan, i Tolkiens univers. Fordi som du selv startede med at sige, Mia, der er så meget, at selv superfans som dig føler, at de kun kender 10%. Så jeg synes også, det var lidt fedt, at man ligesom ikke skal forholde sig til 34.000 troldmænd, og det ene folkefærd og det andet folkefærd. Jeg synes egentlig, at det var ret fedt, at man fik lov til at bare dyrke Rohan og deres konflikter, og jeg synes egentlig også, at det var meget fedt, at det var en man versus man battle, at det ikke er sådan noget dværge mod elver, eller whatever, altså det, så på den måde synes jeg, at det var rigtig fint. Og så synes jeg, det er rigtig fint, at den her film, den har et fundament i Tolkiens egne tekster. Det har den netop, fordi den er adapteret altså direkte fra Tolkiens værker. Fordi hvis man ikke har læst Return of the King, eller hvis man måske stoppede, da selve plottet var over, så ved man måske ikke, at sådan de sidste plus 100 sider eller noget, er en række appendixer, hvor Tolkien ligesom bare giver en masse ekstra materiale. Så jeg kan sige, på en eller anden måde følger Peter Jackson lidt Tolkiens stil ved at lave alt det her ekstra materiale på DVD'erne og sådan noget, fordi det gjorde Tolkien jo især. Så i de her fortællinger, så er der er tidslinjer, der er fortællinger om de forskellige folkefærd, der er Aragorns barndomshistorie, og der er slægtstræer for alle hobitterne og alt sådan noget. Og noget af det, der så også er netop kongerækken i Rohan, og så er en af de historier, der er en meget lille smule uddybet, er den her historie netop om Helm, Freka, Wulf, hans 2 sønner, og hans nevø Freolaf, som efter ham bliver konge. Hans datter bliver så, både nævnt og ikke nævnt. Hun bliver ikke nævnt af navn, men kun i kraft af det her frieri. Så her har filmskaberne virkelig taget sig af al den frihed, de kunne og ville. Den her historie er valgt, med fuld overlæg, har man valgt netop at tage en historie om noget, vi kendte i forvejen. Jeg kan forstå det på både godt og ondt, fordi man kommer til at savne sådan lidt nye omgivelser på en eller anden måde, og jeg ved heller ikke helt, hvor meget jeg skal synes, at det er fanservice, og hvor meget jeg skal synes, at det ligesom bare giver mening, fordi vi kender universet, så vi er bare, det er ret naturligt, at vi er et kendt sted. Jeg synes, det er helt fint, at vi ser noget, vi kender i forvejen. Det elsker jeg. Jeg elsker genkendelsens glæde, den slags ting. Og jeg synes, det giver mening, at den jo gerne vil fortælle en historie om the origins of Helm's Deep. Så det giver rigtig fin mening, at det foregår der og den slags. Men jeg synes bare, at handlingen er nærmest en 1-til-1 kopi af de 2 tårne. Og det synes jeg bare er rigtig ærgerligt, at de ikke giver os noget nyt inden for den verden, det sted. Man kan sagtens foregå det samme sted. De kan bare, handlingen kunne bare være anderledes. Så, det synes jeg er rigtig, rigtig synd. Men jeg var faktisk, jeg var ikke klar over, at det var fra Ringenes Herre, at den var bygget på. Jeg troede faktisk, det var fra Silmarillion, men det er også meget sjovt, at hvis du siger, at det kun var cirka 2 sider. Ja, 2,5 sider. Det er lidt ligesom i de 2 tårnebogen, hvor slaget om Helm's Deep var 1,5 side, det er beskrevet på, og det er der så blevet en hel film om. Lige i Two Towers, så er det altså også noget af det spændende, der sker. Så der synes jeg, det er et helt fint valg, at man lige tager nogle af de der sider, som Tolkien bruger på at snakke om naturen, så har vi lige givet til sådan nogle kampscener i stedet for. Udover Hera-karakteren, og nu ved jeg godt, at hun er hovedkarakteren i det her, men udover hende, så er det meste faktisk taget fra de der 2,5 sider. Selvfølgelig bare fortalt i en narrativ, frem for bare ligesom et resume. Jeg synes, det er meget smart, at fordi de har valgt Hera som hovedkarakter, og at hun jo kun kort er nævnt, og ikke engang ved navn i det originale materiale. Det er meget fedt, at de kommenterer for det, ved at sige, ligesom, at hvis du leder efter noget om hende, så er der no tales of her. Og det synes jeg er rigtig fint, fordi at historiefortælling er jo altid subjektivt. Der er jo ikke noget, der hedder at skrive vores historie ned objektivt.
Fordi man vil altid tage nogle valg og nogle fravalg i forhold til, hvad man skriver ned i historien. Sådan tænker jeg også, det er med vores egen historie. Altså man snakker også tit om det i forhold til for eksempel bare sådan noget som filmhistorie, at der har man jo også valgt, hvad er det for nogle film, man fremhæver i løbet af historien. Og der foregår jo en masse andre ting, man kunne have fremhævet. Den kommenterer lidt sådan på en fin måde, synes jeg, på de her manglende kvinder i Middle-earths historie, som jo også på en eller anden måde er en eller anden form for prioritering, man kan sige, historikerne i det her univers har haft, fordi Tolkien skriver jo meget især sit appendix og sådan noget, som om, at det var en historisk nedskrivning af noget ægte, der har fundet sted. Så det synes jeg bare var en rigtig fin måde at komme i gang med fortællingen på, og legitimisere Hera som hovedkarakter. Det er netop helt rigtigt, at han skriver det, som om det er historie, han genfortæller, og altså faktisk også Hobbiten og Ringenes Herre fremstiller han i sine egne tekster, som om det er Frodo og Bilbo, som har skrevet de her, og han er bare oversætter. Han er netop meget inspireret af myter, både islandske sagaer og diverse mytologier fra Skandinavien og England. Derfor føles det meget korrekt, at filmen også bruger den her måde at fortælle historier på, altså som om det er sådan historie gengivet mund til mund i sange og så videre. Så jeg synes, det er en virkelig god brug af voiceover. Også bare en karakter, vi kender, Eowyn, at hun bliver fortæller. Så var jeg lidt ærgerlig over til sidst, at jeg ikke rigtig følte, at de sådan lige fik bundet en fin lille knude på det narrativ, fordi at hun ender med Hera og gør sådan nogle vildt crazy, episke ting til sidst. Og så bliver man lidt sådan, så hvorfor er det her ikke er nedskrevet? Altså en manusforfatter kunne 100% finde på noget mere originalt, end det jeg siger nu, men jeg tænkte bare, det er så nemt at lave sådan en, fordi fætteren kommer og redder dagen til sidst, rigtig Gandalf-style, ned ad bakken, og det vil bare være så nemt at have den der lille udveksling, hvor hun siger et eller andet med, at de kommer aldrig til at acceptere en dronning i stedet for en konge, eller whatever, et eller andet, så du skal tage æren for det her, eller sådan et eller andet. Altså jeg tænker bare, okay, det er alligevel ret vildt, at Rohan bare har glemt det her. Ja. Jeg tror måske, at fordi jeg var ikke klar over, at den stammede fra den der fortælling, og at hendes navn ikke er nævnt. Så jeg tror egentlig, nu hvor jeg får det her at vide, så tror jeg egentlig, det er sådan lidt en metakommentar til, at jamen, når I nu gerne vil hjem og læse om Hera i appendixen, så det kan I altså ikke, så det er der ikke. Det synes jeg var en lille sjov detalje, nu hvor jeg kender baggrund for det. Men jeg kan godt forstå din anke mod, at hun gør nogle vilde ting, så hvorfor delen kan man ikke læse om hende. Men jeg tror sådan, at det er en metakommentar. Ja, og jeg kan egentlig vildt godt lide den metakommentar, fordi jeg synes, den er så forankret i, hvordan vi også har nedskrevet historien igennem tiden. Altså, der er så mange kvinders bedrifter, som ikke er blevet ordentligt nedskrevet, eller også er der nogle andre, der har fået æren. Og det synes jeg på en eller anden måde, den her film går ind og kommenterer på. Helt enig, og det må jeg sige, det gjorde mig sådan tryg i, hvordan den her historie skulle fortælle, netop også fordi, ja, hvis man har hørt andre episoder, så ved man måske, at jeg går op i, hvor mange kvindelige karakterer, der er med i film og så videre. Det kan ikke komme som overraskelse for nogen. Og sådan wink wink, nudge nudge ting er fint nok, men det skal jo så også bare give mening i filmens univers. Ja, og det er da, hun ender jo med sådan, altså egenhændigt næsten at slutte den her krig. Så at tro, at hun ikke står nedskrevet et eller andet sted, i universet, og ikke i den virkelige verden. Der kan jeg godt forstå, hvad du mener. Jeg kan godt forstå, hvorfor det føles lidt tomt. En film har jo en helt, den har også en skurk. Og der har vi jo Wolf som hovedskurken i den her historie. Hvordan har det vi med ham? Jeg synes jo, at Wolfs motivation for mig bliver lidt mudret. Der er mange ting, han er sur over, men han har virkelig en dårlig dag i starten. Han bliver både afvist, og hans far dør, og så bliver han også landsforvist til sidst. Så jeg vil sige, at han har en virkelig dårlig dag. Men det gør også, at hans motivation igennem filmen, den både balancerer på den døde far, som han vil have hævn over, og så det her med, at han er meget såret over, at hans livs kærlighed har afvist ham. Så han både balancerer lidt på de her to, kan man sige, stole, og så bliver han bare meget one note i forhold til, at det bare handler om det her hævn. Altså der er ikke nogen nuance i ham som skurk. Det synes jeg godt, man kunne savne. Ja, altså jeg savner også noget lidt spændende motivation, fordi en skurk, som har noget relevant at sige, altså er bare en
bedre skurk. Al hans motivation er jo netop meget personlig og meget selvisk. Han er lidt af en version af sådan, den moderne version af sådan toxic maskulinitet, som bliver anset, eller i hvert fald at personen selv bliver anset som sådan nobel, at hævn er sådan noget nobelt, og jeg kan godt forstå, at han har det virkelig slemt. Der er sket nogle slemme ting for ham, og han har haft en virkelig, virkelig dårlig dag, men hvis Wolf havde været hovedkarakteren, så havde det heddet Wolf and the Terrible, Horrible, No Good, Very Bad Day. Jeg synes også, han er ond, bare for at være ond, så vi som publikum skal ikke kunne lide ham. Altså, der er jo ikke noget formidlende om ham overhovedet, udover at han har haft en dårlig dag. Så det er bare sådan lidt, ham er skurken, ham skal vi ikke kunne lide. Vi skal kun holde med Hera, så nu får I bare en rigtig bad guy. Og det er måske, som du siger, indimensionel, og der er ikke, altså, man har ikke lyst til at holde med ham på nogen måde. Altså, nu var jeg generelt faktisk positivt stemt over mange ting i filmen, men jeg tænker for mig, ville filmen have været stærkere, hvis han var stærkere. Ja. Når det er sagt, så synes jeg jo, at stemmeskuespilleren er virkelig god. Altså, der er jo ikke noget galt med skuespillerpræstationen. Nej, overhovedet ikke. Det synes jeg er gennemgående ved vores hovedcast. Jeg synes, de er virkelig, virkelig fænomenale alle sammen. Nu, jeg kender ikke Guy Wise i forvejen, men Brian Cox, som man måske kender fra Succession eller så meget andet, altså han er jo virkelig en af de sådan bombastiske stemmer i filmbranchen. Så jeg synes, han var et rigtig godt valg. Og så er jeg også bare selv fan af Luke Pasqualiano, som spiller Wolf. Så ham var jeg rigtig glad for at se på listen. Fun fact. For nogle måneder siden var jeg til en convention for en anden serie, som han har været med i, hvor jeg fornøjelsen af at møde ham og havde chancen for at snakke med ham flere gange. Og en uge efter vi kommer hjem fra den her convention, finder jeg ud af, at han lægger stemmen til War the Rohirrim. Og jeg har sjældent været så træls over en spildt chance. For jeg kunne have udspurgt ham om den her film, men den chance, den missede jeg. Hvis man bare kunne gøre ting om igen. Ja, altså jeg må sige, at jeg er meget forelsket i valget af Gaia Wise som Hera. Især fordi der er rigtig meget anime derude, hvor at der er meget skinger stemmer på de kvindelige karakterer. Jeg synes, det var dejligt forfriskende at høre en lidt mere dyb stemme, som ikke behøver at lyde som en 9-årig pige ved at være den kvindelige hovedkarakter. Så jeg var meget forelsket i hendes præstation. Når nu du siger det, så tror jeg også, det er en af de sådan, ting, jeg vil sige, jeg kunne genkende fra anime-genren. Så vil jeg nok også have tækket sådan meget højt klingende kvindelige stemmer i. Ligesom main character Hera, som Hera jo også lidt har. Ja. Altså, hun har ikke pink hår, men altså, hun er den eneste rødhårede, så vi ikke er i tvivl om, at det er hende, der er hovedkarakteren. Generelt synes jeg også, at stemmeskuespillet var rigtig, rigtig fint. Der var lige et par enkelte, jeg tror det var brødrene lige i starten, hvor jeg virkelig tænkte, det er altså kompetent det der. Altså normalt så tænker jeg ikke over sådan her slags, men jeg kan bare huske lige præcis der tænker jeg, jeg fik lidt mindelse om amerikanerne i Squid Game. Amerikanerne i Squid Game? Hvorfor? Dem kan jeg slet ikke huske. Det skal du være glad for. I forhold til Hera som hovedkarakter, så har jeg lidt tanker, som jeg ikke er helt færdig tænkt endnu. Det skal siges, at jeg har set filmen i dag. Så der er nogle ting, der stadig rumsterer lidt i forhold til, hvad jeg egentlig synes om filmen. Og nu skal jeg se, om jeg kan forklare det, selvom at det ikke er helt sammenhængende tanker. Jeg oplevede lidt, at Hera, særligt i begyndelsen af filmen, på nogle punkter var ret passiv. Hun er jo i den her, det har vi jo fået etableret også i den originale teologi, at Rohan er meget mandsstyret, og kvinder må ikke slås, og alle de her ting. Og jeg synes ligesom, at hun godkender lige så meget af alle de her beslutninger, der bliver taget rundt om hende meget i starten. Og så bliver hun mere og mere aktiv, selvfølgelig som kan man sige, hendes familie bliver slået ihjel. Og jeg er ikke sådan helt færdig med at danne mig en holdning om, hvad jeg synes om det. Men det var i hvert fald bare noget, jeg tænkte over, mens jeg så filmen, og da vi var færdige med at se filmen. At det rumsterede lidt, om jeg egentlig havde lyst til, at hun skulle have været mere aktiv til at starte med. Og jeg tænker ikke, at det har noget at gøre med, at hun er kvinde. Det har noget at gøre med, at hun er filmens hovedkarakter. Og derfor føler jeg, at hun som hovedkarakter godt kunne have haft lidt mere agency i den første del af filmen. Nu vil du snakke om hendes handling og udvikling og den slags. Der vil jeg sige, at i starten
portrætteres hun som den her vilde pige. Man ser hende ride ud og fodre ørnene, og hun kan, altså hun er jo det man jo normalt vil sige en drengepige. Altså hun er jo vild og kan ride på heste og ting og sager, som kun drenge kan, fordi det kan piger ikke, den slags ting. Det kan de altså godt. Det er bare en satirisk kommentar. Men hun vises som den her virkelig aktive pige, og så lige pludselig, så bliver hun sådan virkelig damsel in distress, og bliver kidnappet, og skal reddes, og kan ikke noget selv, og bla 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 bla. Hvor hun så senere igen bliver ret handlekraftig igen. Så det er sådan et sjovt dyk i hendes aktivitet, kan man sige. Men hvor hun så til sidst bekæmper Wolf på en storladen måde. Så ja. Ja, det er sjovt. Jeg er slet ikke enig i, at hun sådan på et tidspunkt er det der sådan damsel in distress. Jeg ser hende netop som en meget capable karakter, altså, og hele den her sekvens med den store elefant, Mumakken, som hun får lokket i en fælde, og sådan, altså, jeg synes, hun bliver etableret som en meget handlekraftig person, der kan tænke hurtigt og kan, jamen, alt det hun ved om sagn og myter og sit land, det gør, at hun kan redde dagen. Ja. Så der, jeg ser hende slet ikke som sådan den der damsel in distress. Så jeg tror ikke nødvendigvis, jeg sådan mangler handling fra hende. Jeg synes, for historien, synes jeg, hendes udvikling giver egentlig meget god mening, fordi hun jo i starten er prinsesse i et land med fred. Ikke? Så jeg synes egentlig, det er en for historien i hvert fald naturlig nok progression. For mig der er en stærk karakters rejse også mest interessant, hvis de lærer at blive stærke i løbet af filmen. Altså at det ligesom er en del af deres karakterudvikling. Jeg kan også rigtig godt lide, at hun ikke bare hele tiden er på bagbenene over for det, hun får at vide. Fordi man kunne også godt have lavet en karakter, som ligesom hver gang, at der er nogen enten hendes brødre eller hendes far, eller sådan noget, siger noget, så trodser hun dem bare. Eller sådan. Og det, jeg kan egentlig også meget godt lide, at hun på den måde, kan man sige, føles hun mere autentisk for mig i hendes eget univers. Det er så gengæld sjovt i forbindelse med, at de der, kan man sige, elefanter, de kommer på spil. Der er noget, jeg lige har visket til min partner. Nå, nu skulle de lige have haft Legolas, fordi han kan tage sådan en ud selv. Det viste sig så, at det kunne de 3 søskende så også. Ja. De har mad skills, de der Rohan-børn. Den her film kommer sådan lige og siger sådan, Legolas, you ain't shit. Gå hjem, Orlando. Jeg synes, at Olwen-karakteren, altså hende, der er kammertjener, eller hvad man kan sige, til Hera, er en fed addition til castet, og jeg synes, at deres samspil virker rigtig godt. Ja, det er fedt, at de har givet Hera netop en ældre kvindelig karakter, som hun ender med ligesom at kunne spejle sig i. Det gør egentlig, at man godt kan se, hvor Hera får det fra. Men hun har jo faktisk, som du siger, hun har noget at spejle sig i. Hun har den her Shield Maiden-orden, som ikke så mange kender, og som nogle af de der gamle Rohan-mænd, de også lidt synes, at man skal fjerne banneret fra, og sådan noget, ikke? Altså igen, notch til, at det ikke rigtig ender med at være en stor del af Rohan, fordi meget af de her magtfulde mænd, de bare sletter den her historie. Men ja, så synes jeg bare, det var fedt at have hende med, og det samspil, de har. Så er hun jo også bare badass. Og altså, jeg vil også næsten sige, at hun er det tætteste, den her film kommer på sådan en comic relief, fordi hun har mulighed for sådan ligesom at komme med de der lidt stikkende kommentarer en gang imellem. Der er ikke mange lette øjeblikke i den her film. Det er alt sammen meget, meget tungt, måske bortset faktisk lige fra åbningsscenen, hvor Hera er ude at ride. Det går ret hurtigt ned ad bakke. Jeg tilgiver den her film for rigtig mange ting, lidt fordi det er det univers, det er, og jeg kan godt forstå de valg, som jeg måske ikke sådan er helt enig i, men så jeg er normalt ikke rigtig til de her sådan krigsfilm. Det siger mig meget sjældent noget, når mænd sender folk i krig over et stykke land. Så når det er størstedelen af plottet, så vil jeg ikke umiddelbart sige, at jeg er super investeret i den her historie. Vi har faktisk ikke rigtig været forbi Helm som karakter. Jeg synes jo næsten, at han begår lige så meget hybris, som Wolf gør. Hvad tænker I om ham? Jeg kan ikke lide ham, men det synes jeg egentlig er meget fedt. Altså jeg synes måske også, han overreagerer lidt ved at landsforvise Wolf.
Wolf opfører sig bestemt ikke okay, det er der ingen tvivl om. Altså, hans far er død. Det er vel fair nok, han har en reaktion. Men han tror kongen på livet, er det ikke? Det er for nu har jeg ikke selv været konge, men er det ikke meget? Ja, altså, hallo. Han er i et state of mind, ikke? Men så smider man ham lige ned the brick for at cool off. Nu går du op på det værelse og skammer dig, ikke? Og så kommer du ned igen. Det kan være, at han vidste, at Wolf han er sådan en, der bærer nag, fordi det gør han jo åbenbart rigtig meget. Jo. Og så synes jeg måske også, at han er lidt for sej, måske. Altså, en ting det er, at han med et slag kan slå Frikka ihjel. Det er så lidt, ja, okay. Altså, han gjorde det ikke med vilje. Det var ikke hans intention. Så på den måde er han jo en good nok guy. Altså, han er i en slåskamp, og det er helt reelt, og lalala. Men altså, og så må jeg indrømme, så hvorfor er det, at han bliver til det her genfærd one-stop ting? Det fangede jeg ikke helt. Han er ved at dø, og så lever han lige op, og så slår han lige halvdelen af Wolfs hær ihjel. Ja, en af de ting, som jeg synes filmen gør virkelig dårligt, det er vores tidsfornemmelse omkring det her, altså lige efter de kommer til The Hornburg. Altså, hvor længe er det lige, han ligger der bevidstløs? Men det virker også kun som om, at det er første gang, han ligesom er ude, fordi han skal ind ad porten. Der er ikke nogen, der har set ham gå ind ad porten før, altså, men lige pludselig er hele modstanderhæren bange for ham. Og sådan. Men har han ikke bare levet derude i lang tid? Jamen, det køber jeg ikke. Det køber jeg ikke i filmen. Det er sådan, jeg forstår det. Det er, at han er gået igennem den der hemmelige dør, og så har han ligesom brugt de sidste par uger på at bo ude i det der naturen, og så traumatisere Wolfs hær. Jeg synes ikke, filmen er god til at indvie os seeren i, hvor lang tid det foregår over. Der synes jeg, den halter. Det har jeg ikke det store problem med. Det bekymrede ikke mig, at jeg ikke lige vidste, hvor lang tid det gik der. Men jeg havde mere den der med, hvordan delen af han lige pludselig blevet så over mega sej, at jeg bare kan hoppe rundt i intet tøj i minus 20 grader, hvor koldt det nu er. Altså. Jeg købte det så netop fordi det er en animeret, måske især fordi det så er en anime-film. Fordi man, altså, selvom jeg ikke selv har set Dragon Ball Z og alt sådan noget, men man har jo set billederne og alt, altså, når jeg tænker anime, så tænker jeg ikke nødvendigvis virkelighedstro, altså så tænker jeg også over sådan en overnaturlig styrke og sådan lidt eller andet, så der købte jeg det, men jeg købte det kun fordi, at det var anime, og så også fordi filmen har sat sig selv op som sådan den her sound-fortælling, hvor vi ikke nødvendigvis skal tage alt for helt gode varer. Ja, muligvis, men bare fordi det er en anime, så der er jo ikke nogen af de andre, der er lige så vanvittige. Altså, det er kun ham. Men det er jo derfor, han er kommet. Ja, og han er stærk, kan man se den der, men jeg synes bare, jeg købte den ikke. Og det er mit sidste ord. Jeg købte den ikke. Det forstår jeg sådan set godt. Altså, men jeg tror, det er en kombination af, at han jo er, så vidt jeg har forstået, er beskrevet tidligere også som den her mytiske karakter, der bruger, han hedder jo Hammerhand, fordi han er kendt for ligesom at slås med sine barnæver, og he used no weapon, so no weapon could touch him. Noget eller det står der beskrevet om ham, og sådan. Og så igen det der med det anime, det bliver lidt overdrevet. Altså det er jo også mega overdrevet, at han står ude i den der snestorm, og så den måde han dør på, det er, at han fryser fast, ikke? Altså, der får jeg også lidt som i, at den der, altså bliver det så overdrevet, at man tænker, det må simpelthen være fordi, at det er en mund-til-mund historie, det her. Altså, at det er noget, der bliver fortalt igen og igen. Altså, det kan jo ikke være det, der rigtigt er sket. Men okay, vi har også etableret, at det er et univers, hvor at der findes store magiske monstre, og der findes jo også, det ved vi, der findes genfærd og alt muligt, så altså, han er åbenbart også en mand med total overnaturlig styrke. Jeg synes måske også, han er lidt kedelig, fordi han sådan lidt er den der typiske konge, der selvfølgelig går forrest i slaget, fordi han er den bedste kriger. Sådan det, ja, han var måske også lidt kedelig for mig. Udover det, at Brian Cox er hans stemmeskuespiller, som jo, altså, jeg kunne lytte til ham lave stort set alt. Animationsdelen, der var jeg sådan lidt overrasket. Nu har jeg lige siddet og set Arcane, og jeg har lige været at se Mariana. Så jeg har sådan lidt en tegnefilmstil i hovedet, kan man sige. Det er ligesom det, jeg ligesom har set. Og så starter filmen ud med at have en nærmest naturtro baggrund af
af verden, tænker om, er det den stil, vi skal se? Og så lige pludselig, så kommer der sådan en 2D japaner animationsfigur på skærmen, og det ser vildt mærkeligt ud. En ting, det er, at jeg lige har set de her meget flotte animationsfilm, men så har det der kontrast, men baggrunden er nærmest naturtro, levende billeder, og så den her anime-stil, det synes jeg var virkelig mærkeligt. I forhold til animationsstilen, så tror jeg, at den følelse, jeg kom ud med, det var, at jeg synes ikke helt, at filmen er kunstnerisk nok i forhold til at skulle sammenligne sig med sådan en Miyazaki, Ghibli Studios film. Og jeg synes heller ikke helt, at den er stor nok produktion til at kunne sammenligne sig med sådan noget Into the Spider-Verse, Arcane og sådan nogle ting, som vi har set. Så for mig falder animationsstilen lidt flat. Og det er jo noget, man også har set tidligere i animes, det her med, at de tager og blander de her 2D-karakterer med noget 3D-baggrund. Det er det, du snakker om, også når du snakker om, at du kan se, at karaktererne, ligesom det føles som om, de nærmest er lagt oven på baggrunden nogle steder. Og så er der også sekvenser i filmen, hvor det er fuldt 2D lavet, og sådan nogle ting. Og det er en stil, som nogen elsker. Jeg er ikke selv så fan af det, fordi jeg netop føler, at det føles lidt som at se nogle gange bliver det lidt som at se nogle dukker oven på en baggrund. Så for mig tager det på en eller anden måde, det lyder mærkeligt at sige, når det hele er tegnet, men på en eller anden måde kan det godt tage det realistiske ud af det. Jeg tror ikke, at den her film nødvendigvis er særlig højt sådan, altså for dens animation på nogens liste. Og når man netop, nu nævnte du Into the Spider-Verse, altså når man netop har ligesom set, hvad man kan opnå med animation, og hvordan man kan innovere den genre, så føles det her også lidt flat. Jeg ved ikke, om det har noget med produktionstiden at gøre, men den her film blev sådan fast-tracket i 2021, og det er ekstremt hurtigt at lave en animeret film på 3 år. Så jeg ved ikke, om det har noget at gøre med det. Fun fact, de bliver simpelthen nødt til at fast-track den, for at New Line, som er en af produktionsselskaberne, ikke mistede rettighederne til universet. Og det er også derfor, vi ser så mange Spider-Man Universe film. Det er sådan, så Sony ikke mister rettighederne til de karakterer. Det er derfor, der kom sådan nogle film som Mobius og Venom og alt sådan noget. Det var også sjovt, mens jeg så filmen, så tænkte jeg også lidt over det med, okay, nu har man valgt igen at lave en Ringenes Herre animationsfilm, og så ovenikøbet en anime. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg egentlig synes, at filmen udnytter det, at det er anime særlig meget. Altså jeg tænker bare, okay, så er man sådan, nu kan vi lave noget, hvor vi kan tegne det. Så er man jo ikke bundet af, kan man sige, virkeligheden, eller fysik, eller kameravinkler, eller sådan. Altså det er sådan, jeg kunne godt have set en anime-version af den her, hvor man tog det en lille smule længere, og turde lege lidt mere med det. Men jeg tror simpelthen, måske også det kan have noget at gøre med, at man også ligesom ved, at man prøver også at ramme et publikum, som ikke nødvendigvis er anime-fans. Ja, og den skal hænge sammen med et univers, hvor, altså, det sker jo i alle universer, om det så er sci-fi, eller fantasy, eller socialrealisme, eller noget, så skaber alle film jo et eller andet form for regelsæt. Altså, så hvis vi havde sådan anime-kampe, hvor det går helt amok på den der anime-måde, jamen, vil det så ligesom passe til universet og sådan, så der er det måske lidt begrænset af, at den skal holde canon fra et live-action-univers. Så nogle gange kan jeg bare godt stille mig selv spørgsmålet, så havde det ikke været bedre at lave den som en live-action? Og der kan man så sige, noget af det gode ved at lave den som anime, som jeg ser det, det er netop også, at den river sig lidt væk fra de forventninger, vi har til for eksempel, vi kan jo ikke lade være med at snakke om den originale trilogi, når vi snakker om det her. Og på en eller anden måde, den får lov til endnu mere at være sit eget, fordi den er anime. Men filmen gør jo også netop rigtig meget for at pege på det eksisterende univers. Altså når man kender filmen lige så godt som jeg gør, ikke? Altså der var hele replikker, som jeg kunne genkende fra Ringenes Herre-trilogien i hvert fald. Altså, og mange øjeblikke, som føles meget sådan, det føltes lige præcis som XYZ skete. Og på en eller anden måde giver det jo mening, fordi vi er i samme univers, vi er i samme fortællestil og sådan. Så det er sådan en knivæg at gå på. Ikke hvad side man lige vælter til. Så ja, igen, på både godt og ondt er det en animationsfilm. Igen, på både godt og ondt refererer den
meget til resten af universet. Sådan, ja. Men jeg tror også selv, jeg er kommet ud med følelsen med, også i forhold til det, jeg snakkede med, at jeg ikke synes, den hverken er, altså den er ikke kunstnerig nok til det ene, og ikke måske nyskabende nok i sin stil til det andet. Så oplevede jeg lidt, at jeg måske også var mere kritisk over for animationsstilen, fordi jeg så det netop i biografen. Fordi der er jo rigtig mange også anime-serier, der bliver lavet, som man sidder og ser på altså diverse streamingtjenester derhjemme, og der er jeg ikke sikker på, at jeg ville stille præcis samme krav. Der har jeg da set andre serier, som nok ser lige sådan ud. Ja, så det tænkte jeg bare over, at der er også noget af det der med det samme, man kommer ind på biograflærredet, så bliver forventningerne også det større. Så det kan være, at man også oplever, at det er lidt anderledes, hvis man ser den derhjemme. Jamen det her, det er ikke den første animerede adoption af Tolkiens værker. Hvis man har lyst til at læse om sådan et rigtig, rigtig strengt beef mellem nogle kreative folk, så skal man læse historien om de 2 animerede film fra 77 og 78. I 77 udkom Hobbiten som animeret film. Det man nu omtaler som Rankin Bass-filmen, fordi det var de 2 instruktører, der var bag. Og året efter kommer så Lord of the Rings af Ralph Bakshi, som dækker Fellowship of the Ring og Two Towers. Men så, ja, nogen kan sige desværre, jeg vil sige heldigvis ikke fik en efterfølger. Det er mildest talt en anden tone end det her univers. Jeg synes kun, man skal se dem, hvis man er virkelig nysgerrig. Ellers så skal man bare undgå dem. Så er animeret film, der er War of the Rohirrim helt klart den bedste. Men det var jo faktisk ikke første gang. Altså aller første gang, at Tolkiens univers bliver filmatiseret, er jo også en animationsfilm, men det er ikke nogen af dem, I snakker om. Ej, udfordrer mig lige på facts her. Ja, det gør jeg. Det er godt, Natasha. Fordi at i 1967, der bliver der faktisk lavet en, tror det er 12 minutter lang animationsfilm af The Hobbit. Den var simpelthen ukendt for det meste af verden indtil 2012. Så det er, så vidt jeg ved, det tidligste, man kender, og det eneste filmatisering, der er lavet af noget af Tolkiens arbejde, mens han stadig var i live. Det er den her filmatisering af The Hobbit fra 1967. På 12 minutter. Jeg skal ikke dø på et kors af det fakt, men jeg er ret sikker på, det er noget med det er kort, det er ikke en lang film. Det kunne Peter Jackson godt lære noget af. Nej, de skal fandme ikke være kortere. Men det synes jeg bare lige er lidt sjovt, at det er faktisk det eneste, der er filmatiseret, mens Tolkien var i live af hans værker. Det er en animationsfilm. Så det passer jo ret godt til Ringenes Herre-universet at være animeret. Det var virkelig et deep cut. Jeg har traumatiseret Mia nu. Jeg bliver også meget nysgerrig så på Tolkiens reaktion, fordi der blev også talt om netop filmatiseringer af Ringenes Herre, imens han var i live, og så vidt jeg husker, så var han stor modstander om, at det kunne man bestemt ikke gøre. Han kendte sig selvfølgelig heller ikke til de muligheder for special effects og så videre, at vi har nu. Jeg tror godt, vi ved det, men hvad synes vi egentlig om filmen? Jeg havde en god oplevelse, da jeg var i biografen og se den her film, og jeg gik ud og faktisk var ret glad. Om det er en film, der kan holde til, at jeg ser den en gang til, det ved jeg ikke. Altså men der vil nok være for mange, det kan godt være, der vil komme flere ridser i lakken af det, men umiddelbart så var jeg meget positivt overrasket over, hvordan at de faktisk kom okay godt afsted med at fortolke en historie i det her univers, som vi ellers har set, at mange har svært ved. Hvis jeg skulle ønske på noget, for at det skulle blive en bedre film for mig, så skulle det være, at der var en stærkere skurk, fordi jeg ligesom ikke mener, at altså en film kan aldrig blive særlig meget bedre end skurken. Nej, men det er jo der dramaet skabes. Altså, min klippelærer på European Film College sagde, altså, hvad er drama? Det er konflikt. Så når den ene side af konflikten er kedelig eller umotiverende, altså, så er det jo svært rigtigt at give a shit. Jeg gik ud af biografen med sådan en følelse af, jeg er rigtig glad for, at jeg har set den her film. Men ikke sådan, at jeg tænkte, jeg har bare set et mesterværk. Som jeg nok har nævnt tidligere, så var jeg jo ikke super begejstret, fordi jeg synes, at historien er ret meget de 2 tårne taget om igen. De bliver belejret af fjenden. Fjenden har det her specialvåben, der kan gøre, at de kan bryde ind. I filmen her, der har de det her tårn, og i Ringenes Herre, der har de den her bomberok, og
Til sidst, der kommer Gandalf med alle sine heste, og her der kommer fætteren med alle sine heste. Og jo, jeg er med på, at man laver nogle homages og nogle referencer, men det her, det var jo ikke referencer, det var en kopi direkte, og det synes jeg simpelthen er, det er synd, når man nu har så stort et univers at arbejde med. Jo, jeg ved godt, den bygger på de der 2 sider, hvor det er historien, men jeg synes bare, det er så ærgerligt, at de ikke finder på mere. Ja, jeg synes, jeg var sgu skuffet, da jeg kom ud af biografen. Jeg glæder mig til næste Ringenes Herre-film. Jeg håber, det bliver bedre. Jeg er ikke op at ringe, men jeg synes ikke, at den rigtig begår nogen sådan utilgivelige fejl heller. Så jeg synes, det er en fin film. Hvis jeg skulle have lavet den her film, så havde jeg nok ikke valgt udelukkende at have for eksempel locations, som vi har set før. Så jeg havde nok valgt at udforske noget lidt andet. Men på den anden side, jeg kan også godt forstå hensigten i, at altså, det er for eksempel Philippa Boyens, der har udtalt, at jamen, den første standalone, det skulle være et sted, vi kendte, fordi vi skulle virkelig kunne føle genkendelsens glæde ved at se den her film. At så kan man i senere film gå ud og udforske lidt andet. Altså, så jeg kan ikke rigtig klandre dem det valg, men altså, jeg havde nok gjort noget andet, hvis det var mig. Altså, jeg er jo altid glad for at se film, fordi så ved man jo, hvad der er godt og hvad der er skidt. Nej, jeg er da også glad for at se filmen, for jeg vil jo se filmen, altså, og det er jo ikke fordi, at der er ting, jeg har spildt mere tid over end den her film. Men jeg tror, selvom jeg gik ind med neutrale forventninger, så havde jeg jo håbet lidt på, at jeg fik en oplevelse af, som da jeg så Ringenes Herre første gang. Hvilket jeg nok havde gættet på, at jeg ikke ville få, men alligevel man håber lidt på, at man får sådan en oplevelse igen. Og den fik jeg bestemt ikke. Altså det er også lidt utilgiveligt sådan at være den første standalone film. Man har lidt fået den korte ende, hvor man skal sige sådan, okay, de andre fik 11 timer til at fortælle en historie, vi får 2. Men altså, jeg vidste ikke, hvorfor Helm's Deep hed Helm's Deep, så når man ikke har læst, kan man sige, appendixen, så hver gang man ser noget Ringenes Herre, så bliver ens lore jo opdateret. Ja, og der vil jeg så også sige, at da jeg så filmen var sådan lidt, hvorfor kalder de det her for Hornburg? Fordi det er da Helm's Deep, eller det kan jeg se, det er. Er det en oversættelsesfejl, eller hvad? Eller... Og så til sidst så lidt, det var Helm's Deep. Ja. Det var meget sjovt. Det er jo meget godt at se film, men det, der er virkelig sjovt, det er jo at snakke om film, som vi gør her på Spoiler Alarm. Så næste gang du er til fest, og snakken den falder på War of the Realm, så er der her 3 ting, du kan sige for at virkelig imponere dine medgæster. Et kampråb, som bliver brugt både i den originale Ringenes Herre-trilogi og i den her film af Rohan og The Rohirrim, det er, at de råber Forth Eolingas, og det refererer simpelthen til Rohans første konge, så det er simpelthen, kan man sige, i æren af ham, der er første konge, at det er det, de råber. Var det forkert? Okay. Nørdesvaret er, at Rohirrim er faktisk Gondors ord for Rohans folk. Rohans folks eget ord for sig selv er Eolingas, netop navngivet efter deres første konge i det her rige. Så det Mie sagde, det er det, I skal sige til festen. Men vidste du, at udover de 3 genganger, Miranda Otto, Billy Boyd og Dominic Monaghan, så var der faktisk en 4. genganger. Selveste Christopher Lee lagde stemme til Sauron, men han er jo død. Ja, det er han, men de har simpelthen fundet gamle optagelser og har stykket hans sætninger sammen. Så det er ikke AI, og tak for det. Det er nemlig ikke AI. Det er rigtige optagelser af ham. Vidste du, at fætter Frealaf, som bliver konge i slutningen af War of the Rohirrim, han er starten på den anden kongerække, som faktisk så slutter, da King Theoden dør i The Battle of Pelennor i Return of the King, og tredje kongerække er jo så hans nevø, Eomer. Jamen, nu kan du simpelthen vinde enhver diskussion, når I skal snakke The War of the Rohirrim. God fornøjelse med det. Vi har jo for tradition og anbefalet film, eller serier, eller bøger, har vi også sågar
fået anbefalet her, som har et eller andet at gøre med den film, vi har snakket om. Og Mie, hvad vil du gerne anbefale? Jamen, jeg vil gerne anbefale altså en serie, som også er baseret på nogle bøger. Luke Pasqualino, som spiller Wolf, han spiller også med i serien Shadow and Bone, som man kan se på Netflix. Og det er også baseret på en række bøger, som er nok mine yndlingsfantasy-bøger sådan fra senere tid. Og der er masser at give kamp med. Der er en trilogi og 2 duologier, og de 2 duologier er virkelig, virkelig gode. Så det synes jeg, man skal se på Netflix. Jeg tillader mig at komme med en anbefaling, som egentlig ligger meget langt væk fra det, vi har set i dag. Altså det eneste, det her til fælles, det er, at det er en animationsfilm, men det er ikke engang en anime, jeg har tænkt mig at anbefale. Så der kan man bare se, at jeg tager mig nogle friheder. Når I hører det her afsnit, så er vi nok meget tæt på jul, eller har lige holdt jul. Det kommer ind på, hvor lang tid det lige tager mig at klippe det. Og der er simpelthen kommet en juleklassiker for et par år siden, eller det burde det i hvert fald blive, som er en animationsfilm, som alle burde få som tradition at se hver jul, for så god er den. Og det er simpelthen animationsfilmen Klaus, som også kan ses på Netflix, så det har de fleste, så der er ingen undskyldninger. Så det er bare en kæmpe juleanbefaling herfra. Jeg vil gerne anbefale en tv-serie, som Miranda Otto er med i, og det er Sabrina. En tv-serie på 4 sæsoner om heksen Sabrina. Det er jo en genindspilning af den gamle Sabrina tv-serie, som så også bygger på en tegneserie. Miranda Otto er faster, eller moster, jeg kan ikke huske det, til Sabrina-heksen. Og den er faktisk ret underholdende. Og hvis man så også har set tv-serien Riverdale, så ved man, at de 2 hænger sammen, fordi de foregår i samme univers. Men altså, den vigtigste anbefaling, vi kan komme med, det er jo, at hvis du ikke har set behind the scenes materialet til de originale Ringenes Herre-film, så skal du gøre det med det vunds. Men ikke Disk 5. Jamen, jeg var faktisk ved at miste hele interessen for at se resten. Men jeg kæmpede mig igennem, fordi jeg skulle se det. Okay. Og så vendte det igen på Disk 6. Det er meget mærkeligt. Det var det for denne gang. Men husk, du kan altid skrive til os på vores mail, wellactually@spoilerlarm.dk, hvis du har kommentarer til noget af det, vi har sagt. Hvis du er uenig, eller lige vil sige, hey Mie, du har ikke ret i den der ting med tolken. Nu må vi se, om du kan overbevise hende. Okay, shots fired, eller hvad? I studiet i dag, der var vi mig, Jost, Mie og Natasha, som også har klippet afsnittet. Musikken er Jonas Elliot Bested, og grafikken er Lisa Futashima. Næste gang, så bliver det vildt, for vi skal til vores første musical og snakke om ingen ringer end sensationen Wicked. It's gonna be popular. Et hurtigt resumé af filmen. Jamen, har du set De 2 tårne, så kender du handlingen i The War Room. Midgård. Jeg prøver lige igen. Okay. Jeg vil virkelig ikke komme frem som den der know-it-all mensen. Så noget, hvor du skal have lov til at være know-it-all, så er det sgu da Tolkien, Mie. Own it! Man er for evigt velkommen til at udfordre mig i en diskussion om Tolkien. I kan bare komme an, kan I? Den dyst er hermed givet videre. Men mindre man er en af dem, der har skrevet en Ph.D., så kan jeg ikke. Hvis du stadig lytter med derude nu, og så er du kommet helt til blooper-afsnittet, så kan vi jo give dig et lille fun fact her til sidst. Når du nu er en så dedikeret lytter. Og det er jo, at vi har faktisk optaget det her afsnit 2 gange. Fordi første gang, der havde vi glemt at trykke start på optageknappen. Og det var der ikke nogen af os, der lagde mærke til. Jeg tror, det var 3. gang, vi gjorde det. Første, eneste og sidste gang.